Hu hej og vilde dyr, så skal vi til det. Nu er det den 3. søndag i advent. Og Anders har mikroport på. Jamen, jeg tjekker, om den er tændt. Og det skal du også. Ja. Og det skal Det punkterer bare Kasper så lidt. Jeg slukker min. Jeg synes også, det er... Vi skal ikke tage... Det er en afvæbning af en super fed start på sådan, hey, nu kører vi. Jeg synes, det virker diffust. Jeg synes, det Den 17. december. det er den selv. Godt. Jamen, jeg synes, det virker meget diffust nu. Det er Anders, det er søndag. Så kan jeg hente noget mad, hvis der sker noget med... Nej, det er fint. Okay, så vil jeg ikke have for. Og det skal vi være Det er søndag den 17. december. Ja. Og det var en rigtig god start. Ja. 17. december, og alt er godt nu. Alt er godt. Alle mikrofoner til. Der er en uge til. Har du? Der er en uge til, at man om dagen stadig kan nå at købe julegaver. Medmindre, nej, butikkerne har åbent den søndag. Det er tanken, der Ja, tæller. indtil klokken Det 12, er så går du tanken, på... det er tanken, der tæller. Ja. Fine buketter, de har der. Men ikke, altså... Ja, det er selvfølgelig, man skal være lidt hurtig på fødderne, hvis man skal ned. Ej, bror, jeg tror, Min bror og jeg har Så engang far, været på den resteplads lige ved Blommenslyst, altså Ja, vest for dejligt Fyn, Ja, Fyn, vest for Odense på Dejligste Fyn. græsteplads. Ja, Nå, så lå der bare ude foran Gaver. begravelseskranser. Altså, hvem fanden holder ind på en resteplads og siger, vi skal også lige have en krans? Kan være en, der er blevet dræbt på restpladsen. Ja, men der giver man jo bare buketter. Men Men man giver sgu da ikke en buket for at blive dræbt. Jo, så vinder man noget. Nu må I simpelthen ikke. Men det er ikke det der, har I ikke set det der? Har I ikke set, når folk bliver dræbt på gågaden, så er sådan, hey, så får du sådan en... Det er jo prinsesse Diana. Ja, så ligger du, det er, sådan, det er ligesom med sådan noget, hvad hedder det på Bornholm, der hvor kyllingerne skider på jorden, hønseskidning. Så ligger der en krans der, hvor nogen er døde, eller hvor hønen er skidt. Og det er det, altså, det er jo hønseskidning er jo stor på Bornholm, og der tror jeg, der spiller man det langs motorvejen, kan man så spille det, der hedder kranseskidning, og man så smider en krans der, hvor der er en, der vil køre over. Det er bare det, jeg siger. Men, man Kasper, du vil sige noget om Vi øl. kommer rigtig Kasper godt vil sige noget om øl. Vi er afsnit. tilbage til øl nu. God start. Jeg synes faktisk, det var en god start. Det var Vi skal have en øl med det samme, det meget mere fokuseret end de andre gange. Prik hul, som man Jeg synes, siger. det gik rigtig godt. Nu har vi... jeg synes, det var forrygende. Hey, høj og halløj. Ej, Det var den der. Så, Savannah, Elefantmanden. som jo er opkaldt efter det der hit af... Hvad hedder det? Junker. Nej, Savannah. hvad hedder han? Ham der, vist der også. sejler rundt og med damerne? Troels Kløvedal. Ja, hans søn. Mikkel Beha. Ja. Tony Kløvedal. Tony Kløvedal. Tony Kløvedal. Tony Kløvedal. Det er ham, det Den vandartede lillebror, der aldrig kom med. Han blev sejlet agterud. Ja, det gjorde han, det Han tror havde jeg. sådan en lille dinge i sådan en lille båd bagved. Ja, Tony. Ja, det er mig, der er Tony. Hvorfor må jeg ikke komme med? Kølerens Tony. Lad os høre nok om Kløvedal. Men nu så vandet. Ja, men vi kan da godt sige, at... Jeg bare lige før du går i gang. Ja. Apropos det der Kløv. Han har jo en datter også. Ja, det har han, ja. Og kongen vi har havde udvidet på. datter. Hun havde så store pandelokker. Ja. Og ude for slotsporet, der lå så vakke lumskævne. Men det var faktisk... Jo, det var det. Men hvad var det med? Var det den sådan? Lad os gå til øl. Men hans datter var hun også med på... Ikke længere. Nej, men det var bare det der, fordi... Det var nemlig ikke så godt. Hvis jeg med lige hende, skal, hvis man, mens du åbner, Der lige var det til julen. fordi at hun hedder Lærke. Det er Lærke, det er sidste måltid, Lærke. Ja, lige, og pisse dygtig. Spiser du ikke med, eller Super dygtig. Hvad siger du? Spiser du ikke med sidste måltid? Nej, hun spiser hver eneste uge. Men hun er jo pisse dygtig. Men hun har jo bare en anden side af fortællingen, ligesom at jeg læste Christian Leths bog, Ja. og som handler om det der med at være søn af Jørgen Leth. Selvfølgelig. Hvor man bare sådan en, han er fantastisk sjov, og sikkert levemand og sådan noget, hvor bare sådan, der er jo, apropos, når vi snakker om øl, der er facetter. Der er forskellige Der sider. findes jo ikke nogen med en stor, lang karriere, hvor de har været så meget på, som ikke har været væk hjemmefra. Ja, og det må man sige, det er det, der man lige får en flavor af. Undtagen Kjeld Haik. Kjeld var altid hjemme, og det var et stort problem. Det var der, hvor de var til på skilsmisse. Han var altid hjemme. Altid Ja, det hjemme. er rigtigt, tror jeg. Det er rigtigt. Ej, jeg er nødt til at sige noget. Ja, vi skal tage til den der. Jeg har glemt noget. Ja, men det, Nej, der er glemt at tænde lys. nu skal vi altså se, hvordan hånden fungerer, når vi skal strække armen. Nej, det er godt. Det er godt. Tak, Niklas. Ja, den er der. Yes. Men den tager vi bare med. Ej, den er blevet lidt træt.
Ja, selvbinder. Det ser hun også i år. Ja. Nej, men det der med... Ej, pas nu på, nu er det nu, det kommer med det med hænderne. Ja, men det er... Nej. Han ved det, hele familien er... Nej, nu gik den anden ud. Nej. Og alle de fif, vi har fået, hvordan vi holder fingrene i live og noget. Lige lidt hjælper det. Nej, hvor er det? Prøv at høre. Det er sidste gang, jeg lytter til de der Silvia-frød. Men det er så dårligt. Lidt patetisk. Det er jo dårligt lys, I har købt. Men der er jo tydeligvis noget udsugning eller et eller andet, der ikke virker. Men så trækker vi bare... Det virker jo ikke, det der. Du kan aldrig komme ind, Niklas. Gå væk. Nej, hvad er der? Kan der komme ud? Vi er til en lys Se over. mig, jeg vil male ud. Okay, kom, nej, men det er jo ikke lagt. Der er noget her, der ikke virker. Der skal ikke, hvad der foregår. Kan man findes defekte lys? Så er det jo. Det der, hvor der... Det er... Hvad vil 1, 2, 3. Hvad vil mor gøre nu? Kom lige med et husråd. Klap i knoglerne. Hvad gjorde man? Er der et husråd til, hvordan man tænder sådan noget? Jeg har husråd, og hvis I taler videre, skal jeg diskret tænde lysene. Okay. Kan du gøre det, Anders? Ja, kan du gøre det? Kan du vise os, hvad det er? Fortæl, hvad vi skal have. Ja. Nå ja, men apropos Troels Kløvedal, Ja. så findes der sådan et udtryk, som jeg har glemt, men denne her øl, den hedder... Så skal du da ikke bruge det, hvis du Jo, Det fordi virker også at komme med citat. Jeg vil komme med citat om øllen, som jeg ikke kan huske. Så det er det, jeg luber Claus ind. Det er det, der er min store Så siger jeg plan. et eller andet. Øllen her hedder Where the Sky Meets the Earth. Det er jo en James Bond-film. Og det er jo en reference til Når himmel og hav går i et. Jeg kender en, der lavede en julefrokosttema. Og det er, Når himmel og hav går i et. Ja. Det er der en eller anden maritim reference. Du er jo vores mand på det maritim. Det er derfor, du også Jeg elsker maritim, så det er jo dejligt. Det er derfor, du også er med. Og Det er en frisk pris for Draghavn der. her har vi Det er jo en double... Jeg tror, den er flyttet. Du var tak for jer. En double dry Man tænker lidt, hvordan kunne Mick egentlig overgå det med racisme for sidste Ja, det er hvor usmageligt kunne det blive. Ja. Det er det. Og så det der med, at så har han lige isvips og sådan en landsholdstrøj for at virke sådan lidt jovial, ikke? Bare det ikke er en brun pige. Lad os håbe, det ikke er en pige fra de andre lande. Nu går det jo rent faktisk det ene lys. Der er håb, Okay, så kan jeg godt lide ham igen. der er håb endnu. Bare fordi din mor Nu ryger mistede fingeren, hænder. nu ryger fingeren. Du skal Kommer ikke drengen fra Falster. Nu. Ja, der kommer pilfingeren fra Falster, som vi kalder ham. Slamsugeren fra... Sådan. Nej, hænder i natten. Pilfingeren fra Falster. Og det viser jo på mange måder, Anders, at der er en hud eller noget, der er større end os. Det er sjovt, så bare fordi det er, hvad hedder de andre, sådan hurtige fingre, så er det lyrik, og så er det poesi, men bare fordi man har hurtige hænder, så er man... Det der er forskellen, det er det der virkelig hadske vokal, du gør. Men når vi nu er tilbage til, lad os lægge ubehagen bagfra, så fokuserer på øllen. Ja. Ikke mere racisme, sexisme. Vi kører med en øl, der dufter maritim. Julen er jo hjerternes fest. Julen er hjerternes fest. Ja, det er faktisk, og denne her øl er navngivet med henvisning til Troels Kløvedal. Det er den i hvert fald nu. Jeg får også smage ham. Ja, det synes jeg også. Dobbelt tørhumlet. Han har ligget lidt. Så den er ikke tørhumlet med, nu siger jeg bare 30 kilo. Det er dobbelt af 30. Det er 60. Men 60 kilo af denne her... Fedt, du lige laver regnstykke for mig. Ja, det er hjælpe drengen fra Falster. Det er helt lige bløjt ting. Skal jeg sige svaret nu? Skal jeg sige? Men du siger altså 60 kilo per bryg. Og hvad er det et batch? Det er et batch. Per tank. Per Må man gryde. sige det i dag? Jeg ved ikke, om man vil sige batch. Men er det ikke den samme tøjet, han brugte i sådan en håndcreme, når han var omkring på båden? Jo, Oh, you batch. You bad batch. Men dreng, nu har vi altså, vi har en overflod af humle i det her glas. skulle jeg til at sige, og nu skal vi smage på den. Ja. Og der er Amarillo-humle i, der er Galaxy, der er Citra, og så er der en humle, som hedder Equinox. Nå, og hvad kan den, siden det lyder så flot? Jamen, den smager faktisk meget jord. Nu siger det. Amarillo alligevel. Ja, Amarillo, ja. Armadillo er jo et Ja, det er bæltedyr. en base, ja. Hvad for noget? Det er et bæltedyr. Ja, det er bæltedyr. Det hedder bæltedyret, jo. Jeg har engang budt på et bæltedyr. Jeg har engang haft et På bæltedyr. Mauritius. Du har haft et Jeg har haft et bæltedyr. bæltedyr, men det var dengang, man Skriv kunne den, jeg udbyde det billede som cigaræskebær. Eller have det til frugtkompot. Ja, jeg havde som cigaræskebær. Det er selvfølgelig en lille smule forkert. Ja, det kan man ikke være god. Det var en anden side. Jeg prøver at dykke med herover. Nu prøver jeg at blive lidt upopulær, bare fordi jeg står med vores venner over, der bliver svinet til. Jeg har hele tiden haft hans ryg. Jeg synes, det kan godt være, at han er usmagelig og for meget, men alligevel synes jeg, at han skal have lov til at være. Jeg synes ikke, at han er blevet svinet til. Jeg synes, det har en klar. Han har svinet sig selv til. Jo, men der er jo med på din måde. Men jeg prøver for fanden lige nu at give manden en chance, ikke? Og alle har brug for en chance med. Vi sang om det. Den her og det er den derfor, har samlet 4 humler. det er den mere maritime øl. Sådan. Godt, det er godt. Ja, netop. Det må jeg sige. Respekt for det Det æder der. med mig godt. Ja, Sådan der. Og nu har jeg fortalt jer lidt om det i de tidligere søndage.
Fordi hvad er det nu? Prøv lige at se her. Den er ikke så gennemsigtig. Hvad er det så, det er for en type øl? Sjaskvåd, Hazy uskarp humle. øl. Det er hazy humle. Det er fuldstændig rigtigt. Det er East Coast style bag igen. Og det kan vi jo godt lide at lave. Ja. Så det er simpelthen det, vi får her. Jeg synes, det smager af frugtpunch og en tropisk krammer. Må jeg smide den der hazy øl-style under? Anders, lad være. Jo, Lad være. det er ikke så rigtigt at gøre nu. Jeg synes, vi har... Den blev sådan lidt sodet. Jeg har en stormlander. Det er en varm nisse, den Det er der. meget varmt næst. Men jeg synes, den dufter på... Med nissehue, så går den super godt over de maritime tema med 4 humler, der ligesom løfter sig fra drager og sådan. Bare det ikke er en våd næse. Det er en sjaskvåd nisse. Det ser bedre ud, end det Det er dufter. derfor, den ikke tager Problemet med drager er, at der var en med nissehue, der gik ud. Han har en sjaskvåd nissehætte. Det har jeg tit sagt. Skål! Og det er jo det, der er så dejligt ved det. Ja, men det er ikke engang løgn. Og Som du skriver om i din humlebog der, ikke? Den Ja. sjaskvåde humlenisse. Yes. Men altså, dobbelt tørhumlet, silkeblød, det synes jeg jo med Ja, men det var faktisk, jeg vil faktisk rent lidt ølteknisk, vil jeg faktisk hævne, fordi at kunne vi oppe vores bundniveau Ja, lad os gøre det. ølgærsteknisk eller ølproduktionsteknisk. Ja. Og nu er jeg lidt frisk for fad, så nu smider jeg lige under bussen og siger, God reference, at den lidt hazy, som man godt kan lide at sige det, fordi man så åbenbart er en dårlig ølbrygge, fordi man gider ikke vente på, at det bliver klart. Er det korrekt? En klar pilsner, den bruger længere tid end sådan en tjuske satan her, ikke? Nu går du lidt til stolen. Det er dejligt, faktisk. sådan har jeg aldrig tænkt på det før. Men det kan godt have sin rigtighed. Jeg ved, jeg har ret. Kasper, må ikke du lige har tænkt lidt på det? Men det kan godt, han er faktisk teknisk derovre, vores mand fra Falster. Fordi det er rigtigt nok, hvis du rent faktisk bare, denne her øl har været i en gæringstank i 3 uger, og så er den blevet tappet. Bum, færdig. Ja. Det er en pilsner jo ikke en lagerøl. Nej. Det er en gære. Det er også derfor, den hedder lager. Ja, Lager, det er nemlig så derfor, det hedder længere tid. Lager. Ja. Og rent faktisk, hvis vi Lager, ligesom koncentrationslager. Ja, lidt mere hyggeligt. Samme smag i munden. Hvis man tapper en pilsner efter 3 uger, så vil den faktisk også være uklar. I hvert fald i vores udgave. Yes. Men om det er fordi, vi ikke gider vente, det er jo en helt anden type øl. Ja. Men jeg synes, det er ikke det, jeg siger. Jeg siger jo bare... spændende tanke. Nej, det er jo rigtigt. Men du er djævelens advokat her, ikke? Ja, forstår. ja, djævelens advokat. Djævelens advokat. Det tager længere tid at lave en klar øl, end det tager at lave en mudret øl. Ja, det tager længere tid at lave en undergæret øl end en overgæret øl. Ja, det er det. Yes. Så det vi er frem til, det er dovenskab. Er det, vi hører? Ja, eller også er det drikker et dovenskab valg nu. at sige, jeg vil godt tage den. Altså ligesom at sige, vil du helst være gift i 10 år eller 50 år? Ja. Ja, det ved den eufemisme. Også den der, ja. Og det er reference til den ved jeg ikke lige, hvor jeg skal. Og det synes jeg også var en... Det var en... Det var De fleste vil helst være gift i 50 år. fjollet, vil jeg sige. Ja, fjollebillede. Men hvis de ja. Altså hvis man har en sød ægtefælle. Ja, ægtefælden. Ja. Jo. Så det vil sige, det er uvaskede bukser op mod rene bukser. Ja. Bukserne fejler ikke noget, men det var rene, og du vil have dem. rengøring. Ja. Er det der, ja. Okay. Ja. Ja, igen spændende, synes jeg. Uvasket buks. Ja. Ja. Tryllebuks. Jamen, smager lidt af sæbe, det kan da godt være, altså. Det er der... Jeg kan faktisk godt lide den. Ja, det kan jeg også godt lide. Det var bare rent brygteknisk. Ja, Synes jeg også, det er meget fint lige at få at vide, at det tager rent faktisk længere tid at lave en øl, der bliver klar. Og det Det er er ikke umagen værd. Og det er ikke umagen værd. Det der kan pif, man der så sige. piftede dejligt i mundvin. Men hvis du lå den her, om vi så må sige, klar op, vil den så blive sødere? Nej, så vil den blive mindre sød, fordi restgæren, der er i væsken, når at spise mere restsødmen. Men hvorfor så, når vi så drak Claus' øl her sidste søndag, den var væsentligt sødere, og den var klar? Jamen, det er fordi, den bare generelt set er sød. Så mængden er... Som Claus? Ja, Sød, ja. ja, det vil jeg Der er sige. ikke så meget fremmed at vrede mig. Nej, det er rigtigt nok. Nej, det synes jeg heller ikke. Men så for eksempel alle de der, nu siger worldwide consumer hurtigproduktsøl, de klare øl. Heineken-lort. Ja. Ja, så kan vi kalde det det. Men det sagde du, det sagde jeg jo ikke. Jeg siger bare, men Det er et blandingsprodukt, ja. ja, det er et blandingsprodukt. Ja, det er det. Okay. Det er det. Når vi brygger øl, så brygger vi det jo... vi brygger det et batch af en øl. Og, og rent fysisk, så tænder vi jo et brygværk, som laver 2.000 liter sukkervand, og så ryger det ind i en gæringstank, og så bliver det til øl, fordi man udsætter
gær, man propper ned i for sukkervandet. Og det er derfor, at uanset hvor frugtet en øl eventuelt kan være, hvis det er alkohol, der er udvundet på maltsukker, så kalder vi det en øl. Det var en sidemærke. Men det var Carlsberg. modet lige stået ind der. Carlsberg og Heineken. Ja. Jeg mener, alene i Danmark, der har Carlsberg 40, de står i Fredericia. De har 40 tanke på 2.800, 2,8 millioner liter øl. Og de bruger altså de her tanke blandt andet til at blinde tingene med. Fordi det, der bliver sagt, og det er lige en lille sidebemærkning, fordi du spørger. Når folk siger... Og jeg spørger. Ja, Og det gjorde du med åben pande. og når folk siger, at det som Carlsberg kan, det er, en Carlsberg smager altid det samme. Ja, Det er fordi, de ikke bruger vildskær. det er ikke helt sikkert. Men det, som Carlsberg gør, som vi ikke kan som lille bitte bryggeri, det er, hvis I nu forstår mig, ikke? Forestil jer en spejderlejr. I har 1000 spejdere, som skal have noget at spise. Hvis man finder ud af, at man mangler en lille bitte smule kødsovs, Knæbukser. hvis man mangler en lille bitte smule kødsovs, Dolk i så kan man, siden. Anders, så kan man lave lidt mere kødsovs og hælde op i den store gryde og bare lige røre rundt, og så smager det sgu alligevel af det samme. Det er rigtigt. Og det Så er man er... uvandet og skidtet. Ja, sådan det, ikke? Og hvad det er man det, siger. som Carlsberg kan, som vi ikke... De har grundfongen, som man så sjasker ting op i. Er det, Ja, du sagde? Det siger han surdej. Ja, netop. Ja, det er efter Surdej kloner jo sig selv, men den bliver vandet op. Ja, så det er efter surdejen har Det gjort er det. et Den skulle. fuldstændig ligegyldig sidebemærkning, du kommer ind med der. Nej, fordi Jeg kommer når bare man- med et billede på... Jamen, når man siger surdej, så bare sige, surdej er jo alt det der med surdej. Det er jo altid Ja, det den samme er dej. givet... Ja, ligesom laver sig gæren, selv. ikke? Som Ja. er en gær. Hvorimod, når du tager en gryderet og streng, siger, det laver jeg i min egen familie, så siger jeg, det kan godt køre med lidt griskød den næste dag, fordi det er stadig grundlæggende en gryderet, ikke? Ja, yes, enig. Men Og det er... og det der er min pointe, det er, Eller hvad skal jeg være? det ene batch, og det er helt Hvis tilbage det gør dig til, glad. det er helt tilbage til, hvorfor kan de lave så meget øl så hurtigt? Bare fordi de har så mange store tanke, fordi hvis de brygger et batch mere, som smager lidt anderledes end alt det andet, de brygger 90.000 liter. Så sjasker de noget oveni. De sjasker bare 90.000 liter oveni, og så er der fandme ikke lige nogen, der lægger mærke til det. Så det, du siger, er biggest ikke altid beautiful. Det er det, jeg siger. Vil det så også sige, at Carlsberg ikke probably is the best beer in the world? Men det er også bare, de siger, det er muligvis. Ja, Fordi probably vi er kan- sandsynligvis. Jo. Ja, så synes vi, fordi hvert øl Så kan jo den så... hælder rent mod, det er det sgu Ja, nok det ikke. kan være det, Ja, sgu men nok. det er det måske ikke alligevel. Men det er jo rigtig fint, det der skete nu, fordi Kasper vil gerne snakke om øl og ølteknik. Ja. Og det var det, vi røg ind i lige nu. Det var Ja, faktisk det var vi super nu, vigtigt. Ja. Men der det er rigtigt, men der er mange, der er faldet fra nu. Men Ja, det der er ikke mange her. Jeg tror, ellers tune ind, og det er det, de vil have. Ligesom deres slogan, kan I huske, at de rykkede, så fik et nyt slogan, som ingen kunne udtale i Danmark? Hvad var det, de sagde? Var det Carlsberg? Så, that calls for a Carlsberg. That calls for a Det Carlsberg. brugte de Du kan 6 ikke- du kan milliarder næsten på at lande den reklame, ikke? Og så, fordi det var sådan en Miller Time-reklame. Ja. Og så var det bare sådan, ingen kunne sige det. Så røg de bare tilbage. Det er sandt. Probably the best beer. Jamen, du slår også tungen lidt ved at sige det. Ja, det er Carlsberg. That calls for a Carlsberg. Jeg kan næsten ikke sige det. Carlsberg. Det gør var ondt. mig, Eller Carlsberg Carlsberg. Ja, men de kunne folk kan jo ikke udtale det. Det er også det er stort. Der er Carlsberg andre Carlsberg. steder. Vi skal have den næste bajer. Ja, tak. Jeg skulle til at sige det. Ja. Men sandsynligvis ja. Men det er jo det samme. Altså, jeg kan virkelig godt lide Carlsberg. De er utroligt søde. Og Det er har dejligt, gjort, det har gjort meget dejligt for, pilsner, hvis man er smart. de har gjort meget for dansk øl, men jeg vil sige, at det er Og sandsynligt... for dansk videnskab. Og for dansk videnskab, og det ved du, jeg Dansk det ved du, historie. jeg kærer mig meget for. De gav os hele vejen op igen. Men må jeg lave en sammenligning? Præcis. Nu sad jeg lige og læste om cykelsport her i morges. Hvorfor gjorde du det? Der er... gjorde du det? Det starter tit dagen med. Vi starter altid dag med det. Ja, ja. Altså, hvis Carlsberg er sandsynligvis verdens bedste øl, på samme måde som at Bjarne Riis kan jo sandsynligvis godt vinde Tour de France, hvis han sætter sig op på en cykel igen. Den bedste Der er cykel jo for ham. en chance, Ja. men den er, hvor stor den er, men det er der jo. Der er også en chance for, at den her nissevinder Tour de France. Men det smukkeste der. ved Carlsberg Tuber er vel mere det, de har givet til Danmark. Ja, Altså det der fuldstændig med lige rigtigt. fra biblioteket Ja, til til hvad de har. videnskabernes selskab. Ja, netop. Det er fuldstændig Og rigtigt. hvis jeg lige må del er jeg fremhæve, kæmpe altså, fan af. medforfatteren til det her værk. Er det en bog, du har skrevet? Jeg synes ikke, du har nævnt Jeg har den før. skrevet den, men jeg vil godt nævne den nu. Han hedder Michael Palmgren. Han er utrolig sød. Han er professor i plantefysiologi, og han bor Det jo... må jeg på efternavn Palmgren. Præcis. Ja. Han bor i videnskabernes selskabs æresbolig. Ja, Ja, det lød Der findes en af dem, ubekymret. ligger ud i Gentofte, og den skal han bo i, indtil han dør. Jeg havde fornøjelsen af at sidde til bord med ham. Han er utrolig sød. Han er sød. Ja, Også en flot fyr. Ja, flot fyr også. Ja. Hvad fanden har det med sagen at gøre? Ikke andet end, at det gør der er en noget god til også selv, at at være flot den fyr. skal Nej, det synes jeg simpelthen er så... Jeg synes, det må jeg bare sige. Altså, vi er... Men rolig, Mik, han er dansker. Rolig, han er dansker. Nej, men det Han har er ikke fra et eller andet Polakland eller sådan noget.
Han er Der er ikke noget med det. meget Det har noget at gøre med, at du i talsætter, mand. hvordan han ser ud. Jamen, det handler om, at jeg... Så bliver der sat ind til næsten. Ja, jeg synes simpelthen, det er forkert. Ej, Claus, jeg tror sgu, der går ind i den nu. Nej, den er lavet brandhæmmende. Nej, Brandhæmmende. Han er brandhæmmende. Okay. Men hvorfor er det vigtigt, hvordan han ser ud? Altså, Han skal er vi ikke bare... ovenikøbet i, at han også er en dygtig mand, er han også en flot fyr. Okay, det er fint nok. Er han en flot fyr, eller en dygtig mand? Eller en dygtig mand og en flot fyr? Hvorfor i talsætter han er sur? Jeg er jo ikke så glad for ordet i talesæt. Jamen, det er jeg så Ja, du siger, han er smuk. Han er smuk. Er det ham, der er smuk? Hvem er ham her så? Jamen, Hvem er det? Ham gamle? Hold op med det. Ham der, jeg skulle sige. Nu synes vi skal... Skal vi lige spille bøger ned for noget smooth? Hvad hedder det? Tuberbrusen, er det ikke ham? Skal vi smage den her øl? Ja, jeg tænker, vi skulle smage... Hvorfor står jeg foran en finplant? Hvorfor? Fordi det er en af de planter, vi taler Som om. Anders sagde, det er en okay. fin bog. Det var sloganet på den. Skål! Køb den, sige, den er ude. Jeg har onkel i huset. Det er så langt. Hvad smager vi? Det stod Vi smager næste øl i rækken, her 3. søndag advent, er, vi skal i dobbeltpæns land. Ja, tak. Det er Savannah. Savannah. Ja, det er jo Havana, de synger den sang. Og det er en dobbeltpæg, som er helt frisk fra fred. Jeg dufter omkring 8%, kan det være det? Det er ikke helt ukorrekt. Det skulle du også godt læse. Hvis du siger 8,0, så er det sandt. Den er sød. Ja, der er enigma i, og masser af enigma. Her der får man enigma-humlens. Som jo var den kodemaskine, som... Hold da op. Ja, som Alan Turing Ja. sad og nussede med. Der er smæk på det. Det er Torben Thyrings gamle regnmaskine. Hvad tog du? Skal du regnmaskine? Vi er gået specifikt efter Torkel Thyrings gamle regnmaskine. Ham mødte jeg engang med underbukser måske. På en resteplads nede ved Sorø. Jeg mødte ham sidste gang, jeg så ham inde på D'Angleterre. Der var han blevet veltalende. Og det er dejligt, når man er det. Det var dejligt, men det er også det tidspunkt, hvor det var man lidt interesserer sig for rav og hesteklæder. Det var lidt sent på aftenen. Det var lige meget. Torkel havde jo mange år udfordringer. Ja. Det var Og godt. så er han ikke med at have blevet 50. Altså, han er jo også, man må ikke sige, men han ser jo pæn ud. Han ser nok godt ud. Hvad snakker vi om nu? Men det må vi ikke sige, Torben for vi må ikke tale om mænd og skønhed, fordi så reagerer vi ikke meget. Der er ikke resten. Så får vi Nej, lige jeg prøver bare... så får vi lige tale. Jeg får tale om skønne kvinder, bare de danske. At jeg er helt off, og jeg er racistisk, og jeg ved ikke... Der er ikke nogen af os, der kommer med den påstand, Ingen vil jeg os, sige. der Det er noget, der er underbygget via en Noget, verbal du- levering hele Relativt vejen selv over leveret. et show, som jeg ikke er en del af. Men så Jeg var tager jeg i hvert afstand. fald ikke... Jeg gider ikke blive smidt under bussen med aldersfascisme og sexisme. Nej, det er rigtigt. Der går en forrest til bussen. Nej, okay, det er Nu har jeg lyst til at spørge om noget helt andet. Jeg hader Rosa Park. Det er det. Og Hvem? det hører jeg igen. Claus, det her, det skal du også vide. Ja, tak. Hvem underskriver sig med en cirkel? Jamen, der er jo mange fodboldspillere, der ikke kan skrive deres navn. Og det er jo En det, der er... cirkel? Jeg har aldrig set nogen skrive med en cirkel. Hvem er det der? Hvem er det? Han har tegnet en bold. Nej, det er sgu da det er sådan en julekugle og sådan en bølge. Hvem er han? Hvem har lavet den der? Er landstræneren? Nej, det kan da godt være, det er julemand. Det vil da... Ja, præcis. Det er jo ikke Der er en, der har lavet 7 i år, ikke? Men jeg ikke lige have lov til bare at forklare? Jo. Nu er vi jo... Vi har jo kvalificeret os til EM. Det har vi. Yes. Og jeg kan bare sige, at jeg har en 100% track record, der hedder, at de gange, jeg optræder for landsholdet, der er gratis i øvrigt. Bare lige, hvis der er nogen, der tænker... Helt gratis var det ikke, du fik en trøje. Du har fået en trøje. Nej, jeg har fået en trøje. Hvad står der på ryggen? Er den blevet meldt til Hvad står der på ryggen af den? Den er jo ikke gratis. Nej, det er den ikke. Der står jo en narl. Nej. Den Den skal skal jo selvfølgelig også- lavet af biologisk polyester, det er klart. Det er klart. Fritgående. Fritgående polyester. Ja, men jeg siger bare, at de gange, jeg har optrådt for landsholdet, der er de faktisk... Altså, Der er de vi vundet. optræder lige efter, at Eriksen han dejser op. Ja, tak. Så tænker vi... Var det din skyld, så? Nej, for det var før. Nej, det var før eller efter? Nej, det var efter, fordi vi okay. tænker, at de har sgu brug for noget, de skal tænke på noget andet. Ja. Og så min gode kollega Sten Molsen, han gør det, at han siger, lad os lige, skal vi ikke gøre noget for dem? Og så kommer vi op, og så optræder for dem, og så pelser det lige russerne. Ja. Hvor optræder Det man er jo dengang, der stadigvæk var Det er russere. Vedbæk. Det er altid Vedbæk. Ja. Er det Vedbæk? Ja, der er vi... Marina? Helsingør, Maria, Hotel Marina. Marina. Og nu igen i onsdags, og nu slog det Slovenien. Får de også hotellet gratis? De laver en Men der er en aftale, ja, så skal jeg tænker, der er lidt god på det. PR i, og det ved jeg faktisk. Men det er rigtigt. Hver eneste gang, du har optrådt for landsholdet, så er de vundet. Så er de vundet. Ja. Og det er jo rent statistik. Og jeg har 100% statistik. Jamen, det er alvorligt. har jeg da Det er også. statistik. Ja, du har det også, ikke? Ja, fuldstændig. 100%. Hver gang du ikke har optrådt for landsholdet, så er de vundet. Og det er hver gang de ikke har optrådt for. Nej, fordi Hver gang jeg har optrådt på dem, har de vundet og ikke vundet. der er vi ude i kvante. Ja, vi er
Schrödingers... Hvor du kan have flere plus, forskellige. plus, minus, mere, eller så kan det op. Ja, vi skal smage på den også. Ja, Ja, det så skal skal vi. smage med øl. Ja, skål. Og så spørger jeg ind til Schrödingers Kat. kat. Det er jo katten, der er live, eller er den ikke i live? Så længe man ikke åbner kassen, Ja, så er den så er den både faktisk- død og ja, levende, og netop. dermed så er det jo ubesvaret. Okay, så hvis du udtræder og... Det vil sige, så længe jeg ikke har optrådt for landsholdet, har de altid vundet, og ikke vundet, når jeg har gjort det. Ja, det er jo ikke, det er jo rigtigt. Altså filosofisk set er det korrekt. Jamen, Ja, se på, hvad det er, han siger, men Ja. når lige kommer til landsholdet, er det en Ja, svær tese filosofisk set er det korrekt, men når man står i en bar, så er det noget lort at høre på. Ja, så er det røvfuldt. Det var aldrig gået på Så er det Amager, for godt. Nej, eksempel. det var aldrig gået på Amager. Det er rigtigt. Der er du for... Hvis der er stået på Jaguaren, ikke, så har du eddermame ligget og Jaguaren nu, ikke? bidt ned i det Jaguaren der er så- svampede gulvtæppe. Det kan jeg Jaguaren er godt. så skammel nu. Sidste gang jeg var derinde, ikke? Første gang jeg var der blev jeg truet med en pistol, fordi jeg gik ud på toilettet og så en coke af en dealer og prøvede at slå mig ihjel. Anden gang kom det var jeg mere bange. Der sad kun CBS'er dernede. Samme alder, samme musik. Det gjorde mig mere bange. Så Jaguaren faktisk nu godt er simpelthen blevet så stille og roligt. Du må ryge derinde, du er helt dæmpet. Det er det, der er sket. Så det slår os ikke ihjel. Til dem, der ikke ved det, Jaguaren er et legendarisk værtshus på Amager. På håndbjergskade, ja. Ja, på håndværkssteder. Men det er virkelig blevet dæmpet nu. er jernstangen stadig eksisterende? Jernstangen tror jeg stadig kører. Vi har stadig Café Kys ude på Amager, og det er altså stadig... Og Kys på Amager er ikke... Det er ikke sådan en kys. Nej, det er med hårdt. Det hvad er med panden Kluden? først. Kluden findes jo teoretisk set stadig. Istergade, Istergade stadig. men i den pæne ende. Efter lockdown er vi jo en masse værtshus solgt fra, så der er jo masser af ejere. De samme ejere har alle sammen. Hvor ikke? kan du mest sikkert få nogen på hovedet? Jeg tror, man skal lede efterhånden. Man skal spørge pænt. Jeg har Men fået der, det på der er Kluden. håndmad rundt omkring. Jeg har fået det på kluden. Jeg vil gerne ind. Så stod der en i vejen og sagde, det måtte jeg ikke. Så sagde jeg, men jeg skal lige ind til mine kammerater. Så fik jeg sgu lige en... Ja, men det er også, der beder du sgu om. Og jeg skal, det siger også, og jeg skal at- lige sige, hvis der sidder nogen og kigger med, og det tænker jeg, det håber jeg fra Jylland, så skal I bare vide, at jeg har også fået på munden i Esbjerg. Det er Jeg har godt. også fået på Det kan man munden få. i Aarhus, og jeg har også fået på munden i Aalborg. Aalborg Og jeg har får. stadigvæk til gode at få et par på siden af hovedet i Odense. Men jeg tænker, det er... men det er det I Aalborg er der en af de flotteste steder. Det ligger uden for Aalborg. Når du tager fra lufthavnen... Er det Jetkronen? I Jetkronen. Det er danserestaurant. I mange år... Der er ikke rigtig nogen, der danser. Danserestaurant. I min kontrakt stod der mange år, der var en klausul om, at vi altid skulle forbi Jetkronen. Så når vi kørte mod lufthavnen i hyrevognene, så skulle man deraf. Jeg havde en indie-band med på et tidspunkt, vi har spillet en festival, hvor jeg tvang dem ind på Jetkronen. Jeg skulle have en fadel, der kom de så selv, der kommer digteren. Og så det, der sker, er, at ham den blege dreng i skinny jeans, ikke? Han står lige pludselig og danser med en pige, der var tvunget sig på til ham. Og jeg har aldrig set så salte tårer på en bleg kind før, der bliver tvunget rundt af en tyk pibe. Altså klokken er 12 om dagen, jeg sidder og drikker bajer med lokale, og der er han bare blevet løftet op i sin Converse-sko og skinny jeans, og blevet taget op og danser med Ilse. Det var smukt. Det er et kron, hvis I er der Aalborg. Tag dig ned, det er dejligt. Det er et af de bedste steder. Må jeg igen være politisk korrekt og sige, at der er selvfølgelig ikke noget, der hedder en tyk pige. Nej, det er rigtigt. Nej, det er rigtigt. Men når jeg siger tyk, så er det jo fordi man har en stor samling af personlighed, og det er intet at gøre med det er ikke noget med kropsstørrelse. Ja, præcis. Super godt. Præcis. Skål, Det skål. er nu igen. Så den kan gå der. Så er styr på, hey, det masse var ser lidt- afbrændt ud. Skål. Hun var godt i stand, ikke? Hvor typen er spist op, lad os sige det sådan. Den smelter fed. Ja, Det vil vi skal til det. Hvad med øllen? Nu skal vi til den tredje øl, den tredje søndag i advent. Ja, det kunne jeg godt mærke. Vi skal lige, nu har vi stået og fået noget dobbeltpasset. Vi skal lige have lidt kaffe. Ja, det skal vi. Fordi det får vi her. Vi skal have en Imperial Stout. Hvor lidt? Ja. Jeg dufter 10%. Ja, og det er sandt. Er det rigtigt? Ja, det er sandt. Og den er brygget med kaffe, som er koldbrygget. Dunkevis. Metikuløs koldbrygget kaffe fra nogen, der hedder Roast Coffee. Jamen, der var simpelthen så mange... Metikuløs? Virkelig. Altså, det er virkelig med sans nogen, for du detaljer. kender? Ja. Nå. Som så kom... Det var nogen, der... Så prøv at høre, vi skal have det synes jeg har lyst til at sige. Den mest silkebløde kaffe, jeg nogensinde, kaffestav, jeg nogensinde har fået. Okay. Det er det, vi skal have nu. Ja, tak. En kaffestav. Ja, kaffestav. Oj. Og stavt, hvad betyder det, Kasper? Det er et dansk ord. Det tror jeg. Jo, det er det. Den står roligt. Stavt. Stavt. Jo, det er det. Stoisk. Det lyder i gamle dage stovt med flagstangen. Det betyder shorts, lang ryg og være del af en del af spejdermiljøet. Nej, det Nu du spørger Anders, vi tager den bare helt kort, ikke? Det her, det hedder en stavt, ikke? Ja. Men det, som det egentlig hedder, det er en stout porter. Fordi det er en porter. Ja. Det giver mening. En porter var
helt tilbage i Londons 1800-tal, havnearbejdere. Som hver eneste, Jo, det er jo havn, Ja. der den kommer fra. så hver eneste gang, der lagde skibe til kaj, så havde man porterne til at hjælpe dem med at få fragten ud. Ja, selvfølgelig. Dengang var det jo ikke palleløfter, så det var jo stakkels mænd, der løftede kister og sådan noget. Ja. Og det gjorde porterne. Sig det til de unge i dag. Og så findes der så fandtes der et bryggeri i London, som kom til at riste deres malt en knivspids for meget. Men dengang som i dag, der kørte man med miljøvenlighed, cirkulær økonomi, genbrug osv. Så de smed ikke malten ud. Så langt stort kort. De bryggede en øl på det her malt, der havde fået lidt for meget. Og det viste sig faktisk, at det ristede malt, det afgav en mørk farve. Og det afgav sådan nogle ristede, kaffeagtige noter. Og tilbage til ordet stout. Jamen, vi deler jo mange ord med englænderne, Anders, og det ved du. Rent etymologisk set, på grund af vores tidlige tilbøjelighed til med økser og sejle over os i goddag. Der har vi altså... Piger. Samlet på potteskår i mange år. Nej, men Claus, arm, øje, eje, nose, næse, det er jo det samme. Kniv. Knife. Det er jo næsten samme ord. Eller weekend. Og stout, Anders, det er jo den stolte jyde, han er stout. Og stout betyder, at der er mere af en. Det er jo et dansk ord. At der er mere af en. Ja, du er stout. Du er stout. Jeg tror på dansk staves det S-T-O-V-T. Stout. Det mener jeg. Så det her, nu kalder vi det bare en stout. Ja. Men teknisk set, så er det faktisk en stout porter. Fordi porteren var typisk 5%, af den anden på 10. Ergo, det er mere robust. Porter. Bum, lad os smage. Og det er jo fordi, at havnearbejderne skulle være 10%. fulde, når de arbejdede. Ja, det var jo lidt derfor. Okay. Så vi nærmer os stille og roligt hedvinen. Det er smertelindrende alkohol, det ved du. Ja, det er det jo. Det smager godt. Virkelig god afbalanceret. Og det er sjovt, det der med de 10%. Ikke? Det er jo ikke sådan noget, man... Det er jo ikke sådan... Den kommer ikke over for dig. Overhovedet, man kan ikke smage det. Kommer listen? Den er listet som en havnearbejder. En træt aften i... Så skal jeg så ikke have mere at spise i dag. Nej, fordi der er også mad i den. Jeg kan ikke drikke for mange af de her, så er man altså både... Helt alvorligt. Kan du smage alkoholen? Nej, jeg kan smage Jeg smage den med dig. Det er en måltid, ikke? Jo. Den skal tykkes. Den skal tykkes. Nå, men det er det der med, at man kan ikke mærke procenterne, så man kan godt stå og drikke den, hvor man ikke tænker om, man bliver fuld. Men til gengæld så har man drukket 6 skiver rugbrød lige her. Ja. Min udfordring med dem her, det kan være, hvis jeg sidder i festival, og jeg sidder ned og drikker sådan en øl her. Og så skal jeg op og tisse, præcis. Så rejser jeg mig op, så finder jeg ud af, Ja, så er det ramt. og det var da... Jeg gav min ene ben ud. Så på den måde synes jeg, man kan mærke det. Ja, men det er også fordi, netop den snyder jo lidt en, ikke? Altså, fordi at... Er den Vesterbro godkendt, Claus? Det er det, jeg gerne vil Nå, vide. men altså, jeg vil sige, for mit vedkommende er det vigtigt at sige, at jeg nu frekventerer lige et stykke med Vesterbro. Men jeg har jo flyttet rundt i mange år, boet i hele København. Og er på flyttet rundt i mange år. Jeg har boet i hele København. Nej, jeg har også boet ude på København. Men bevidst har jeg valgt at bo i hele København. Så derfor har jeg jo været sådan, hver gang jeg udgivet en bog, så har jeg boet i København. Flyttet rundt. Ja. Og så Vesterbro, jeg tror ikke Vesterbro er godkendt den her. Det er jo sådan noget med... Altså Vesterbro, det er jo loppemarkeder og genbrugsmøbler, der er dyrere, end hvad jeg har råd til. Men jeg tror, at de unge mennesker på Vesterbro, jeg tror, man skal ville noget kvalitet og ville gå ned og smage noget, der kan noget mere, end hvis man bare sidder og slynger ind på Carly Breezer en 30 torsdag. Men hvis øl var kommuner i Danmark, der er jo 96 af dem. Der er 96 stadig. Hvad vil man så sige, at denne her stout, hvilken kommune var det i Danmark? Det vil være en hjemstavt. Så skal jeg. Tak. Mikkel næste år tager noter. Ja, netop. Og jeg ved bare, at den bliver brugt på et tidspunkt. Jeg tager lige en noter. Jeg lover mig aldrig at bruge den der. Og jeg så, hvad der foregik herude til fødselsdagen, så det bliver en nej. Anders, hjælp mig her. Jeg får lyst til at sige Hadsund. Hadsund er et godt bud. Jeg får lyst til at sige Hadsund. Jeg er ikke sikker på, at Hadsund overlevede kommunen sammen med kommunen. Det er derfor, det ikke... Så du siger, det ikke overlever? Det er ikke sikkert. Det kan ikke være Esbjerg, vel? Nej. Det er ikke Esbjerg, der. Nej, du har de barkede næver, fiskernes barkede næver. Men kan det være Svendborg? På det? Ja, det kunne det. Nej. Svendborg er også lidt for blødt på den måde. Der er ikke så Der er meget lys og luft og livlighed i Svendborg. Der skal jo være mere industri. Hirtals er et bud, synes Nej, jeg. jeg tror, du skal ind i midten af landet. Nej, Du skal ind i...
Ja, Randers er tæt på, men det er Mokai-land. Ja, sgu lige meget til. Randers så ændrer sig. Men jeg tænker sådan lidt noget med noget døn, noget ildsvind, Mariager Fjord, måske. Fordi så meget bobbelskum er der heller ikke i den. Ja, vi Det viser sig, at Mick er Kolding vores Fjord, mand ikke? på koreografien. Ja, fordi Randers har fået, de har både Randers Graceland og Randers Regnskov. Ja, så Randers Regnskov. Ja. Måske ind på, det synes jeg er sport over. Mariager Fjord, synes jeg, er flot. Ja. Der er jo meget sødt ud. Manglende ild og sødt. Og det er jo ikke så godt. Sødhed er galt. Ja, det er ikke så skide godt. Men også samtidig noget bestandthed, der var altså, vi står imod det pis der. Ja, vi kan. Mariager Fjord. Mariager Fjord. Ja, Mariager Fjord. Jeg køber den sgu også. Jeg synes, den er god. Det er en god betegnelse. Man kan godt mærke den døde fjord, ikke? Jo, det kan man faktisk nu. Jeg kan godt mærke den der havbund, der sker ikke meget. Man sejler med dronen henover, der er ikke noget liv. Ufokuseret båd, ingen gider sidde Men i jeg en tror faktisk, jeg drone, har der fået rettet en filmer. lille smule op på det. Så bare lige. I mig? Ja. Det tvivler jeg Hvad har de gjort? Er der? det rigtigt? Jeg ved det ikke, jeg vil var aldrig i sige, at Kolding der var Fjord i hele weekend fandt ens gruppe, ikke? Var det der? Jamen, det er faktisk ret slemt jo. Men det er noget med, at man skal have pumpet ild ned i bunden. Noget med, man Snakker vi øllen, eller? Ja, både Nej, og, ikke? Både og, ikke også? Men det er også ved at være set. Det der skal der pumpes ild i. Jeg synes, vi skal sige tak for tredje søndag. er jo dejligt. Så er det sådan, det er, men det er altså... Den er utrolig god til sild. Dejligt Og til at se. du kan rent faktisk marinere sild i den. Du kan marinere sild i hvad end du har lyst til. Men især den her. Nå, okay. Det vil jeg sige. Det er en god idé. En startsild. Og jeg vil også sige, hvis du har det, der hedder Jo, det er nej. Altså ikke sådan... grisekæber, ikke? Ja, Grisik. Nå, ja. Lægger dem i Nu den snakker her. vi. det kan du jo godt lide at lave. Ja. Nå, men om marinere dem i det, eller stege det, eller brasere dem i det her, Ej, ikke? Mick, han laver sådan en kæmpe gryde med... Og kæft, Fandme, hvor laver sådan noget. Det tager vi lige i fjerde søndag, men der snakker vi lige om, hvad kan man gøre med øl Lad og mig mad. brasere julekæber. Godt. Ja. Sidste år, du kan købe en and henne på 7-Eleven. Ja, præcis. De har nogle... Glædelig jul. Skål, eller? Glædelig jul. Vi havde... Halløj. Hej. Ja.